Hej Mia. Hej. Du er her til Tembrana-terapi, hjemmetræningskursus sammen med din mand Martin og med din datter Isabella. Ja. Ja. Og det er jo så et epilepsiprojekt det her. Det handler rigtig meget og har rigtig meget fokus på epilepsi. Yes. Hvor gammel er det Isabella hun er? Hun fylder 5 her den 2. august. Ja. Og Isabella hun har blandt andet epilepsi. Ja, det har hun. Og kan du sige lidt om, hvordan er Isabellas anfald? Er der sådan et mønster i den de sidste tid her, inden vi er kommet til det her, til barnekursus? Ja, altså typisk så har hun 1-2 anfald om dagen, store toniske anfald med toniske spasmer. En serie, som varer 5-7 minutter. Nogle gange så er der noget motorisk uro med i. Men generelt så er det tiden, vi sådan tager udgangspunkt i, at det var de der 5-7 minutter, hvor hun kramper. Ja. Du siger om dagen, så mener du, at hun får hun typisk anfald om dagen, eller får hun dem i forbindelse, når hun sover? Hun får dem om dagen, de store. Ja. Så har hun en masse myoklonier i løbet af dagen. Og så har hun enkeltstående toniske spasmer i løbet af dagen. Og om aftenen, når hun så skal sove, sådan typisk ved indsovning. Ja. Så får hun nogle små serier af noget myoklonivværk. Ja. Vi kan se, at hendes hjerne spastiske... er på overflow. Ja, når hun skal til at slappe af. Ja, ja. Så det er sådan i gennemsnit 2 store anfald om dagen. 1-2, yes. Ja. Hvad er det for noget medicin for Isabella? Jamen, hun er kommet ned på kun at få Keppra og Enobolon. Okay, ja. Det vil sige, at hun har fået mere før? Hun har fået op til 4 præparater. Hun har været igennem 3 gange prednisolonkure og mod infantile spasmer. Og ja, mange forskellige typer medicin. Ja. Men vi kan også se efterhånden, som jeg har lært hende, at mere medicin kan også give flere kramper. Ja, så det er ikke sådan, det altid har været særlig positivt med mere medicin? Langt fra. Vi var meget, meget naive i starten. Isabella var 7 uger, da hun fik epilepsi. Og vi tænkte egentlig bare, at vi kunne jo ikke holde ud og kigge på det. Så de skulle jo bare medicinere hende, så de gik væk. Men de første 2 år af hendes liv var hun helt fuldstændig passiv på grund af medicin. Ja. Og det er jo heller ikke noget liv at leve. Nej. Så det er noget, der lyder tiltrækkende, hvis der findes en metode, som er mere naturlig, eller som er helt naturlig, som ikke har nogen indflydelse. På den måde. Nemlig. Meget ja. Attraktivt. Ja, meget virkelig. Ja. Nu siger du det selv, det er jo ikke noget liv at leve. Er det rigtigt forstået, at epilepsi, det er virkelig noget, der ændrer på hverdagen? Der kan være mange andre problemer med handicappede børn, men at epilepsien på mange måder virker totalt blokerende på det er ødelæggende for en familie. Ja. Altså, vi har jo en multihandicappet pige. Hun kan jo ingenting selv og kræver pleje og overvågning 24 timer i døgnet. Men at have et handicappet barn er ingenting i forhold til epilepsi. Nej. Det er det, der ødelægger alt. Ja. Ja. Man kan ikke planlægge noget overhovedet. Intet. Nej, man ved ikke, når man stopper om morgenen, og man kommer til moster Karens fødselsdag, eller om man ender på hospitalet, eller hvad der sker. Ja, nemlig lige præcis. Og det er jo det, der er også svært for omverdenen at forstå, at vi 9 ud af 10 gange siger, jamen vi kommer ikke, Isabella har lige haft et anfald, eller ja, ja det er svært, det forstår folk ikke. Nej. Folk kan se, hvis man er handicappet, men de kan ikke se, hvad epilepsien ødelægger. Nej, og det er også lidt en af grundene til, hvorfor vi har lidt mere fokus på epilepsi, fordi vi ved som terapeuter det. Det er ja. Det, der er kan du sige lidt om, hvad er det der Isabella fejler? Jamen, hun har en sjælden genfejl, der hedder CDKL5. Det betyder tidlig epilepsi. Isabella, hun var 7 uger, da hun fik det. Det er en mutation på hendes X-kromosom, der gør, at det protein, der mangler, der skal dannes og sendes til hjernen, og det mangler hun. Det gør, at hun er fysisk og psykisk udviklingshæmmet. Ja, man har ikke noget medicin, der kan gå ind ligesom at erstatte det protein, Nej. Som hun ikke selv danner. Der bliver forsket i det i Italien, og de er faktisk kommet meget, meget langt, men det er jo stadigvæk meget, meget langt fra os. Ja, inden man finder frem til. Ja. Og så ved man heller ikke, om det nu så kommer til at virke det er jo også det. På alle ens og perfekt. Og vi er jo kun 7 familier i Danmark, hvor den ene desværre er gået bort. Ja.
Men selvom det er vi er så sjældent. Få, så er vi stadigvæk meget forskellige, eller ja. Pigerne er. Er der nogen i jeres familie, der har nogle lignende? Nej. Der er ikke og nogen? Både mig og Martin er blevet testet. Ja. Både sådan hver for sig og sammen, og der er ingenting. Altså, nej, man finder ikke noget hos nej. Jer rent genetisk, der kunne forklare, hvorfor jeres og barn har det. Det er helt tilfældigt opstået. Ja. Må jeg godt spørge dig, før du fik Isabella, havde du da et arbejde? Ja. Og hvad arbejdede du med? Jeg er uddannet multimediedesigner. Designer? Ja. Jeg sad på kontor for min svoger og lavede almen kontorarbejde og så en masse kreativt med hjemmesider. Ja, så du har ikke arbejdet med noget, som måske er noget med nogle giftstoffer at gøre og sådan nogle indtil. Forskellige ting? Og hvad med Martin? Han er blevet uddannet shippingassistent og arbejder på havnen. Og ja. Bagefter er han uddannet bankassistent og arbejder med bank. Ja. Og så før har han heller ikke været i kontakt. For eksempel, det er bare et spørgsmål, man ja. Kunne forestille sig, hvis der ikke er nogen genetiske forklaringer på, ja, hvad sker ja, der her. Ja. Hvad er det så? Kunne man forestille sig for eksempel nogle forgiftningsprocesser i ens arbejde eller et eller andet? Nej. Og din graviditet, den var helt normal? Helt fuldstændig normal. Jeg havde ja. en hård fødsel. Ja. En lang fødsel? Ja. 25,5 timer, så et akut kejsersnit til sidst. Ja, lidt usædvanligt. Vi var meget uheldige. Jeg havde en meget dårlig fødselslæge. Isabella har også været i avisen, da hun var helt lille. Ja. Da det gik sådan lidt små galt for ham. Hun fik et stort hul i hendes hoved, da hun blev født, på grund af en sugekop, som svubbede af, der ikke skulle svubbe af. Og så hun lå faktisk på neonatal de første 4 dage og havde kramper på anden dagen. 2 små. Hvor hun fik finde mal allerede. Du kunne ikke have en fornemmelse af, måske, at det problemet allerede er opstået der? Det troede vi jo. Ja, indtil I fik det. Men MR-scannen der og så videre og så videre, ja. Og det kunne se, at det var ikke en fødselsskade. Det er genetisk bestemt det hele. Ja, men det var også en hård medfart oveni. Og have en genetisk fejl, ja, det lyder voldsomt 25 timer. Det skulle en fødsel aldrig tage. Nej, det var lige lovligt. Og så fik jeg egentlig at vide, da han kom ind, at nu måtte jeg få kejsersnit. Og så kom han så tilbage til mig 2 sekunder senere og sagde, at der var lige en før mig, så jeg skulle lige gispe i en time og kvarter mere. Ja. Det var meget voldsomt, ja. Nå, men nu er vi her for at se, om vi kan gøre noget positivt for fremtiden og måske få sat lidt styr på mange af de ting for jer som familie og selvfølgelig for Isabella. Ja. Mm. Så det bliver meget spændende. Vi glæder os helt vildt. Altså, vi har jo allerede set noget positivt efter en behandling. Ja. Hendes søvn. Hun sov i nat. Ja, jeg så, hvor glad I så ud. Det var helt friske. Ja, det kunne jeg se. I var helt høje, da I kom. I har fået sovet. Mm. Og man kan bare se sådan noget netop, som andre mennesker ikke taler over, kan se og ikke kan forstå. Mm. Altså noget bare med ikke at kunne sove, det er jo et enormt problem. Man kommer rigtig meget ud af balance og bliver rigtig meget stresset af det. Også fordi Isabella, hvis hun endelig sover, altså hun sover måske maks 5 timer på et døgn. Hun sover ikke løbet af dagen, hun gør det om natten. Ja. Men man kan se, at det epileptiske, det ligger stadigvæk som sådan en eller anden elektrisk spænding hele tiden, fordi hun når aldrig falde i den dybe søvn. Nej. Og det gjorde hun i nat. Hun lå, du ved, som en spædebarn. Hun var helt færdig. Ja, det var så dejligt. Det har vi jo set før. Jeg tror, jeg kan ikke huske, at vi har fortalt dig, men vi har jo Nora over i København. Efter nummer 2 dag, vi havde været på kursus, så sov han for første gang i hans liv 11 timer. Og fantastisk. Det har han stort set gjort lige siden. Og han var jo også sådan et barn, der var vågen hver time eller sådan noget. Så det var også luksus pludselig for forældrene. Og få sovet 11 timer. De var helt bange for, at der var sket noget med ham. Ja, det er klart. Også fordi hverdagen er så hård, ikke? At søvnen den betyder altså bare meget, hvis man skal tage. Det er jo logisk. Altså, det er jo faktisk en torturmetode. Man kan godt forstå, at de bruger det som tortur. Ja. Og vække folk hver gang, de falder i søvn, så. Ja, i nogle perioder, der føler man lidt, man står op med tømmermænd hver dag. Ja. Så får man en time der og en time der. Men det bliver bare så spændende, Mia. Vi glæder os. Ja, det gør jeg også helt vildt. Det er så spændende. Så vi ses igen. Det gør vi, bestemt. Det er godt. Tusind tak. Velbekomme.